Ej, Torkild. Der sker slet ikke noget. Du gør det helt forkert, Torkild. Hvad? Torkild, du gør det helt forkert. Torkild, du kan overhovedet ikke finde ud af det der. Lad nu Torkild selv, ikke? Ej, hold da op. Jeg har aldrig set nogen være så dårlig til at puste æg. Torkild, prøv lige at se. Nu skal jeg vise dig, hvordan du skal. Han Nej, lad lige være, Steven. Torkild, hvis du nu... Så er der jo kraft til, du kæft, Tilling!